Katrine Kusch fra Viborg, velkommen. Tak. Og nu har vi lige talt om tankens kraft, så jeg står og gør det til mig selv, jeg ikke er nervøs. Så skal det nok gå. Ragnarok på sommerskolen har jeg kaldt foredraget. Det er jo Jan, der ringede, og I kender godt Jan, han kan sige mange hurtige ord på en gang. Så spurgte han, kan du ikke sige nogle ting? Jo, det kan du godt, siger han så i det samme. Og alene den tillid, at han viste mig der, at jeg godt kunne sige nogle ting. Så, og hvad skulle det så hedde? Ja, Ragnarok, sagde jeg så bare, fordi det er noget, der virkelig betyder noget for mig. Det er symbol 19, Martinus symbol 19, det er det, der giver mig mod på stadigvæk at trække vejret hernede på jorden. Og så voldsomt mener jeg det. Vi havde tekniske problemer, så har jeg lige lånt hele Bits computer. Det er jo lidt med det her astrologi. Jeg startede egentlig med et foredrag, der hed Hvad er meningen med livet? Så det kunne også have været det. Og dengang, at jeg holdt det foredrag i Randers, så skrev Jesper til mig, når jeg kan se, at du skal skrive om, eller fortælle noget om, hvad er meningen med livet. Og så sendte han mig det her, som er noget, Martinus han sagde ved rådsmøde. Og jeg kan simpelthen ikke huske, hvilken rådsmøde det er. Så hvis det er sådan, I gerne vil vide helt konkret, så må vi spørge Jesper. Det han sagde der, det er, fordi han blev så spurgt, hvad er meningen med livet egentlig? Og så siger Martinus, det er jo et meget vanskeligt spørgsmål. For i virkeligheden kan man sige, at der ikke er nogen mening. Det lyder selvfølgelig mærkeligt, men sagen er den, at livet er evigt eksisterende. En hver mening, et hver formål, er derimod noget skabt, og det er noget tidsbestemt, og det kan derfor ikke være udtryk for det, at der eksisterer evigt. Man kan dog sige, at livet eksisterer, for de levende væsener skal opleve det, altså formålet, selve livsoplevelsen. Så man kan sige, at der er ikke nogen mening med livet, anden at det er en livsoplevelse. Så det med, at vi taler om, hvor er vi henne i udviklingen, hvor højt er vi udviklet? Nej, vi skal egentlig bare opleve det. Og så sige, det er i hvert fald det, jeg prøver på at gøre, og så sige, slap af i, hvor jeg er. Jeg tror, at vi hoppet over et billede, ja. Nemlig, fordi jeg vil have startet her. Det er mig. Jeg gik Caminoen, og på Caminoen, det gik ikke det hele. Så er der mange, der siger, hvorfor er du her? Man er vant til at blive spurgt om, er du gift, har du børn, hvad laver du, hvor mange penge tjener du, bor du i dit eget hus og sådan noget. Så siger, hvorfor er du her? Og det er også det, at jeg godt kan lide at spørge jer om, hvorfor læser du Martinus? Hvor længe har du læst Martinus? Hvad har det gjort ved dig at læse Martinus? Fordi alle de livshistorier, og det er noget, som jeg synes, at mange, jeg oplever her, det er nogen, der virkelig har fået rusket rundt i livet, fået nogle bums, og måske også stået der og sagt, jeg gider faktisk ikke rigtig at være her. Hvad er meningen med livet? Men så det, jeg kunne godt lide det her med, at de siger, hvorfor er du her? Og det er min mor, der går der, fordi jeg gik sammen med hende. Og hvorfor går hun der i Spanien i regnvejr? Det regnede nogle dage i træk, og man bor jo sådan på kæmpe store sovesale. Hvorfor gjorde hun det? Hvorfor er hun der? Hvorfor? Jamen, vi har hver vores livsrejse. For eksempel, når man er pilgrim, så kan man være pilgrim på tre måder. Du kan gå, fordi du gerne vil være tættere ved Gud. Du kan gå, fordi du gerne vil finde ud af, hvem er jeg? Det essentielle. Og så er der også turistpilgrimme. Men der er ingen forskel, fordi du kan starte som turist, og så kan du blive noget andet. Og det er jo også det, vi oplever her, når vi begynder at studere Martinus. Vi har lige prøvet at, i studiegruppen her at sidde og sige, kan vi putte os selv i kasser? Nej, vi er måske ikke helt i kasser, og hvilken kasse er jeg i nu, og passer jeg helt der? Vi sværger måske at ændre os og udvikler os undervejs. Men hvorfor er vi egentlig her? Så var der de to der. Jeg vil gerne komme ind på
min vej, så det er noget, jeg giver af mig selv til jer. Det synes jeg, at det er noget af det vigtigste, vi kan give hinanden. Det er en del af vores egen livshistorie. Fordi det, at jeg fortæller noget om, hvordan jeg har det indeni, det kan være, at nogen af jer siger, åh, sådan har jeg det også. Okay, ikke også? Men så også reinkarnation og karma. Og så Ragnarok, fordi det som sagt har betydet rigtig meget for mig, det symbol 19, Martinus har lavet. Udvikling gennem modstand, mørke, lidelse, det hænger sammen med symbol 19. Og så egentlig er der håb. Jeg kommer nok ind i et vis leje med mig selv, så jeg vil egentlig gerne vente med spørgsmål til sidst. Yes. Men min søn, jeg er opvokset i en familie, som er skabskristen. Vi gik i kirke ved helligdage. Nej, måske ikke engang til jul. Men vi gjorde, jeg er døbt og konfirmeret og gift i den samme kirke. Jeg er så ikke medlem af folkekirken mere, men det kan være, at jeg bliver det igen. Det er jo en evig rejse rundt. Så har jeg, altså selvom jeg blev konfirmeret, så ved jeg ikke, jeg kunne fader hvor. Det lærte min far mig. Og det var noget af det, jeg var meget pålæggende for, at mine børn skulle lære fader hvor. Og jeg var rigtig glad for, at de kunne det, fordi det er sådan ligesom en vandrestav, som jeg ser det. En pilgrim går med en vandrestav for at få kræfter. Være med i. Den peger jo opad, og den peger nedad. Den er mellem himmel og jord. Og vi er midt i, og så det, giver kræfter, så fader vor har altid været for mig et eller andet med at sige, det er en støtte. Jeg har også altid haft en ensomhed og en længsel indeni. Jeg var nok et mærkeligt barn. Jeg gik meget alene og ude i naturen og i gummistøvler og legte med dyrene og fantasiverdenen. Jeg havde en bror, jeg legede med, men jeg har ikke en bror, men han var bare i min fantasi. Og så har jeg haft sådan en indre længsel. Jeg gik ikke i børnehave for eksempel, fordi jeg var meget sky over for andre mennesker og sådan noget. Og så har jeg aldrig haft min egen mening selv, så jeg sagde altid, hvad synes du? Så hvis jeg skulle have nye sko, så siger jeg til min mor, hun sagde, hvad for nogle sko vil du have? Hvad synes du? Ikke? Men hvis du ikke kan tage beslutning, så får du ingen sko. Jamen, så fik jeg ingen sko. For jeg kunne ikke tage beslutning. Fordi at jeg var væk fra mig selv. Jeg ville bare gerne være normal. Hvad det så end er. Men det var bare det, jeg sagde. Jeg vil gerne være normal. Vi kan det godt. Men så havde jeg den her indre længsel. Og jeg kan huske, en gang jeg begyndte, jeg har taget mange kurser inden for det spirituelle. Jeg har brugt utrolig mange penge på selvudvikling. For at søge efter noget, en søge efter meningen. Fordi den her ensomhed, selvom jeg var i en familie, og jeg havde sund helbred og økonomi og job og sådan noget. Men hvorfor var jeg ulykkelig? Hvorfor var jeg ensom? Hvorfor passede jeg ikke ind? Alle de andre gjorde det, jeg kunne jo se det. Jeg synes ikke, at jeg gjorde. Og så på et række kursus, så græd simpelthen sådan, når vi skulle meditere. Det løb ned, og så siger han, hvorfor græder du? Og jeg kunne ikke sige, hvorfor jeg gjorde, for jeg vidste jo ikke engang selv. Jeg har jo løjet over for mig selv, for jeg har ikke været ærlig over for mig selv, hvordan jeg havde det. Men jeg kunne bare mærke senere, det var en længsel efter kærlighed. Og jeg kunne mærke, at nogen stod bag ved mig her. En længsel efter kærlighed. Men jeg søgte også i religionen, og jeg har taget bibelkursus, og kigget ind i buddhisme. Dalai Lama, han siger så, der er ingen tilfældighed, du er født i Danmark, eller hvor du er født, så undersøg den religion først. Men den her søgen efter, hvorfor er jeg her? Og så, da jeg var ung, det er så nogle år siden, der stødte jeg på Martinus, det kan jeg godt huske, men jeg kan ikke huske hvordan. Og så tænkte, ej, det gad jeg ikke at læse, fordi det var sådan nogle gamle mænd, der sad og diskuterede, om der skulle stå der eller det. Men jeg ved ikke, hvor jeg havde det fra, men det var den opfattelse, jeg havde.
Så det lagde jeg på hylden. Jeg skubbede Martinus væk, og jeg skubbede Gud væk. Gudskelov har de tålmodigheder taget mig tilbage. Så var jeg ude for en grim oplevelse, hvor jeg havde, det var inden for personlig udvikling, og med kurset, der vil jeg bare gerne nærmere Gud. Så dengang, at kurset var afsluttet, så lagde jeg op til Gud, og jeg havde tillid. Og jeg fik ikke det resultat, jeg gerne ville have, så var jeg fuldstændig rystet. Hvad var der så tilbage? Så blev jeg kastet i hånden på B. Kim Pedersen. Han er teosof og holder nogle foredrag om teosofi og åndsvidenskab. Og han nævner også Martinus mange gange. Så jeg min veninde på Fyn. Hun delte et sommerkursus hernede i Odense. Og jeg meldte mig med det samme. Og dengang, for jeg skulle bare ned og hygge mig og have noget input og sådan noget. Og så siger Jan, men du kommer fra Viborg, hvordan har du set det? Fordi vi har kun delt det i Odense eller i Fyn. Så det ved jeg ikke. Og jeg skulle bare med, men jeg skulle bare ned og hygge mig. Det var så der, at der var nogen, der smuttede, fordi de skulle til en retssag, og Kurt han døde noget senere. Men jeg skulle holde mig neutral, og jeg hørte godt nok lidt om den her sag og sådan noget. Jeg skulle bare høre Martinus og sådan noget, og så holde mig neutral af det der. Men det kan man jo ikke. Fordi vi er jo skabt som intelligente væsener, så vi skal jo lære til stilling. Men det kom helt indenfra, at jeg tog stilling. Men jeg har jo hele tiden sagt, jeg skal ikke læse Martinus, fordi det gider jeg ikke. Når man så studerer det spirituelle, så hører universet ikke ordet ikke. Og så gik jeg op på tredje sal, jeg skulle have lidt motion, vi fik godt mad, og maven skulle lige arbejde lidt, så jeg gik op på tredje sal, og så kom jeg til at grine. Lige pludselig kom det ind i mit hoved, jeg skal læse Martinus, fordi det gider jeg. Ordet ikke var væk. Jeg havde sagt, jeg skal ikke læse Martinus, fordi det gider jeg ikke. Og lige pludselig var de to ikke væk. Okay, så jeg skal læse Martinus, fordi jeg... jeg grinede. Jeg kom op til min veninde, Tove Charlotte, på værelset. Jeg var bare helt færdig. Men nu siger vi, at vi læser Martinus og læser Martinus. Hvad nu, hvis han hed Peter? Vi læser Peter. Havde vi så sagt det? Det er egentlig meget sjovt. Det var bare lige en tanke. Nu kom han sådan lige ind over. Der er meget kærlighed. Det er der også. Jeg var så heldig at finde Filajs i Jørgen. Og Jørgen, det er tæt ved Sindal. Og så har jeg samtidig cyklet op, der hvor hans barn hjemme var. Jeg har aldrig været inde. Det er også lige meget. Jeg har været der, og jeg har set. Måske kan I se, at jeg er lige så berørt, som jeg lige blev nu. Det er et dejligt sted deroppe. Jeg har altid haft sådan en eller anden følelse af, at der må have været flere liv. Der må være flere liv. Det kan da ikke passe. Vi skal igennem det, vi skal. For ingenting. Vi skal igennem. Hvad er det så, når vi dør? Men så er der ingenting. Du bliver puttet ned i en sort kasse, og så er der ingenting. Men er det varmt eller koldt? Er det mørkt? I mørke, så er der noget. Er det ingenting? Altså, hvad er ingenting? Ikke også? Det giver da ingen mening. Det har aldrig givet mening for mig, at der skulle være ingenting. Eller at vi skal igennem det, vi skal på jorden i den her inkarnation, og så op et eller andet sted i paradis og være der. Altid. Hvorfor? Altså, jeg kunne bare ikke forstå det. Og jeg ved godt nu, at det har været den logik, jeg har søgt. Den logik giver Martinus mig. Han giver mig svarene. Hvorfor skal vi igennem? Hvad er det, der sker? Det var det, jeg ikke kunne finde i kirken. Så det her med reinkarnation, det var også noget af det væsentligste, jeg stødte på omkring Martinus. Her, hvor det er, at vi har livet lige nu og her. Og der er flere liv, inkarnationer her på jorden. Og så, at vi har forskellige karma-duer. Karma-duer, de lille her, der kan gå ind i det samme liv. For når man er det i spirituelt, så siger man, det var lige karma, der ramte dig. Nå, altså,
Ja, det kan godt ramme hernede i det her liv, men det kan jo også være fremadrettet. Eller vi har haft noget tilbage. Eller vi kan forløse noget tilbage. Alle de her energier, som er meget... Jeg synes, det er så stort at tænke på. Og jeg har ikke kosmisk bevidsthed endnu, så jeg kan slet ikke overskue det. Det er så stort og fantastisk at tænke sig, at vi er en del af det. Men at vi kan være med til at påvirke de næste inkarnationer, vi skal have og får, og vi får mange. Og det er dejligt at tænke på, synes jeg. Men fordi reinkarnation var så dybt inde i mig, og det snakker, synes jeg ikke, at jeg hører om i kirken, for jeg har jo søgt meget i kirken. Nu bruger jeg kirken til at sidde stille inde i kirkerummet. For der er Gud jo også. Nu er jeg sjælerejseleder, som jeg kalder mig. Jeg kan lave sjælerejser. Jeg kan hjælpe folk med at se tilbage til tidligere liv. Og forløse ting derfra. Ikke noget med at omskrive akasha-arkiverne eller livets kartotek. Fordi det har vi jo ikke overblik over. Så jeg har det også bare sådan, hvis jeg har oplevet noget træls, eller oplever noget træls nu, jamen det skal da ikke, det skal jeg da udleve, ikke også, fordi ellers så kommer det bare senere, og så, jeg er jo tvilling, ja, det gider jeg ikke, det skal bare være her og nu, og jeg har ikke så meget tålmodighed med det, så det skal vi jo opleve nu, vi skal ikke lave noget om, men vi skal ind og kigge på det, for at få en læring, og for at få forløst nogle ting derfra. Fordi, men, når jeg snakker om sjælerejser, altså, hvad er vi? Altså, når I kigger på mig, så kigger I på en krop af en kvinde. Men jeg er jo ikke min krop. Jeg har tænkt meget over det. Jeg har jo fået de her mikroorganismer stillet til rådighed. Men det er jo ikke mig. Altså, jeg kan godt mærke nogle følelser. Men jeg er jo mere end min krop. Fordi hvis nu noget af det bliver såret eller lam, jamen så er jeg jo stadigvæk mig. Jeg har mine følelser, jeg har mine tanker, jeg har min sjæl. Og det er jo min sjæl, der har kastet mig rundt i alle den her søen efter det ene og det andet. Det er det sjæl, der har mærket den her ensomhed, som har fået mig til at være, hvor jeg er lige nu her. Og hvor jeg er lige nu her, jeg kommer til at se på jer. Da jeg kom ned i Odense første gang, det glemte jeg at sige, så siger jeg kom jo glad og frejdig, jeg skulle bare på det her kursus, og så siger hvor længe har du læst Martinus? Ej, jeg har ikke læst noget, jeg har hørt nogle foredrag og sådan noget, ikke også? Men folk sagde tillykke til mig, og velkommen, og tog mig ind under deres hud, og det var så dejligt. Og hvis I ikke havde gjort det, jamen, så havde jeg nok læst derhjemme. Men det der med at møde folk med samme interesser, det er jo helt fantastisk. Så jeg arbejder meget med, at jeg er mere end min krop. Jeg skal være god ved min krop, fordi at det er den, der bærer mig rundt. For eksempel, hvis nu man forestiller sig, at jeg er her, det er min sjæl, og det er min krop. Og så min sjæl siger til min krop, du skal have noget sundt at spise. Det er jo ligesom, hvis jeg har en god veninde, hvor jeg har noget sundt mad, og jeg giver hende og siger, værsgo, du skal have noget godt, du skal have det bedste, jeg har. Og det er jo det, jeg gør ved min krop. Jeg siger, værsgo, du skal have det bedste, jeg har. Og også med kærlighed. Kærlighed kommer jeg dybere ind omkring. Men det med at sige, du skal elske dig selv som din næste. Men når jeg holder kurser i Qigong, så spørger jeg mange gange, elsker du dig selv? En gang har jeg oplevet en, der har sagt ja. Men der er ingen, der elsker sig selv. Men, og så tænkte jeg, hvis jeg skal elske mine børn lige så meget, som jeg elsker mig selv, og jeg ikke elsker mig selv, det kan jeg sgu ikke være bekendt. Det kan jeg ikke være bekendt, at jeg giver dem foragt. Hvis jeg ikke kan lide mig selv, hvis jeg synes, at jeg er ikke god nok, så siger jeg til mine børn, de heller ikke er god nok. Det kan jeg jo ikke være bekendt.
Så hvis jeg skal elske min næste som mig selv, så er jeg nødt til at starte med mig selv. Så er jeg nødt til at elske mig selv. Så kan jeg give videre til mine børn. Og det er også det, jeg oplever i sjælerejser. Når man ændrer, når man kigger på noget der, forløser noget, så ændrer det noget for andre. For sin nærmeste. Og hvor er det, jeg kommer fra? Hvorfor er jeg blevet, som vi talte om, arv og miljø i går? Men jeg har jo sådan skældt min mor ud. Jeg har ikke gjort det direkte, men for 5 år siden sagde hun til mig, jeg ville have ønsket, at jeg kunne tage dig op på skødet og bare elske dig. Og hvor var det stort at sige. Men jeg sagde, jeg vidste godt, du ikke kunne. Og det er lige meget, fordi hvis du ikke har kærlighed, så kan du ikke, hvis jeg ikke har det her glas vand, så kan jeg give jer det, hvis jeg gerne vil. Men hvor var det stort at sige. Så jeg holder også på at se tilbage. Hvad kommer hun fra, når hun har aldrig fået kærlighed af sin mor? Fordi hendes mor, hun havde det jo også rigtig svært, fordi at deres forældre døde dengang, at hun var lige omkring konfirmationsalderen og var blevet sendt ud og tjene, og der var nogen, der pillede ved hende, og så ikke også svært ægteskab, og kan ikke, hun kan heller ikke finde ud af, hvor hun var henne. Og hvad kommer hendes mor fra? Så der er en hel masse forløsning der. Og jeg har også skældt ud på min eksmand, inden jeg har ikke sagt det. Fordi det er der ingen grund til, vi kan ikke gå og ændre på hinanden. Vi skal ændre på os selv. Men hvad kom han fra? Og vi har også talt om tankens kraft. Jeg er fuldstændig enig, hvis jeg hele tiden sender had i hovedet af ham, men hvis jeg elsker ham for det, vi havde sammen, så er jeg fri, og så er han fri, til jeg kan komme videre. Så kærlighed er forløsende på mange måder. Så lær om dig selv. Hvor er du? Hvad kommer du fra? Det kan, man behøver ikke gå til nogen terapi. Man kan bare kigge ind på det og så sige, nå ja, bevidstheden kan forløse rigtig meget. Nu vil jeg lige komme til Ragnarok. Fordi jeg blev bedt, Viborg Pilgrimscentrum har jeg et samarbejde med, og går meget sammen med dem. Og de har haft sådan en session, hvor de kørte rundt til forskellige trosretninger, og fik input derfra. Buddhisme og ja, alt muligt. Og så var der en, som også har været med her, Kirsten Birgitte, i forrige år, og så siger hun, vil du ikke fortælle lidt om Martinus? Det er godt nok også kristendom, men altså, det vil hun egentlig rigtig gerne have. Og der sidder en ældre kvinde, som er lidt frustreret bagefter og siger, hvorfor har jeg aldrig vidst det? Og det er det, der også giver mig input til, at jeg gerne vil fortælle om, hvad jeg oplever med Martinus og give videre. Min qigong-mester, hun siger også, at når du kender en god metode, så må du ikke holde den ved dig selv. Så skal du give den videre, for der er altid nogen, der gerne vil nyde godt af det også. Ikke prædike rundt til dem, der ikke vil, men dem, der gerne vil. Men jeg skulle forberede mig til det foredrag, og så er det, at det var der omkring coronatid, før coronatid, der kom ordet Ragnarok til mig. Det kom bare sådan. Og så tænkte jeg jo, Ragnarok, jamen coronatid, jamen det var nok i en Ragnarok-tid og sådan noget. Hvad er Ragnarok egentlig? Jeg er ikke gået på gymnasiet, så jeg har ikke haft old og noget som helst. Så jeg vidste knap og nap, så jeg skulle ind og google Ragnarok. Så skulle jeg så forberede mig til foredraget, og så skulle jeg have det her skeletbillede med. Og det hedder Ragnarok, tænkte jeg så. Det er jo det. Og Martinus taler kærlighed. Hvordan kunne han lave sådan? Jeg har ikke ville se på det billede der, det symbol. Jeg synes, det var, jeg kiggede på de andre, men det her symbol, det hoppede jeg hen over. Også selvom at det er på bagsiden af livets bog. Men det er bare så godt. Det indeholder det hele. Og så sad jeg og mediterede på det.
og dykkede ned i det. Fordi at det er jo her, vi er med skelettet, der sidder og griner sådan lidt hånligt af os, eller til os. Og vulkanen, som mere lige siger, det jeg har fået ud af at læse det, jamen, vi bosætter os på områder i verden, hvor man egentlig ikke skulle bo. På steder, hvor der bliver oversvømmelse, steder, hvor der bliver skovbrand, steder, hvor der bliver alle mulige katastrofer. Men vi bosætter os der. Det er der nogle mennesker, der gør. Og det, jeg synes, det er så fantastisk, der er ingen tilfældigheder. Så jeg begynder at studere, hvad er det egentlig, de her cirkler betyder inde i vulkanen. Det er jeg så ikke kommet til endnu. Den her brændende by med tårne, det er jo symbol på, at vores kultur, vores lov, vores regering, som jeg læser, det skal gå til grunde. Og hvis I kender tarotkortet, der er også et tarotkort, der hedder Tårnet. Det bygger jeg meget sammen med det her billede. Tårnet, det er jo, hvor der er tårn, og så er der to mennesker, der hopper ud fra det, og der er ildebrand. Tårn, det ser forfærdeligt ud. De hopper ud. Dør de ikke? Det ved vi ikke. Men tårnet går til grunde. Og når tårnet går til grunde, så kan vi bygge et nyt et op. Og det er jo det, der er i det. Når alt det her nede, det går til grunde, så kan der blive bygget noget nyt op. For det er, hvad er det, vi står i nu her, hvor det er sådan, at der er, hvis nu at Folketinget de skal tage beslutning om noget, så får de en masse dokumenter, som de skal læse på en uge. Det kan de da ikke. De kan da ikke studere og se, om der står et ikke for meget eller for lidt i. Det er da fuldstændig urimeligt, umenneskeligt at påvirke andre mennesker på den måde. Hvordan er det, hvis det er sådan, at vi skal købe en ny bil? Skal vi så købe en elbil, en diesel, eller benzin, eller hybrid? Når man så tager man beslutningen, at vi skal købe en elbil. Når så måneden efter, så er der noget med tilskuddene, der er blevet anderledes, og elpriserne er blevet anderledes. Skal vi købe nu ny hus? Jamen, vi ved ikke, hvad vi tager beslutning om. Fordi ovenover alt det her, der ligger et røgslør, så vi kan ikke se tydeligt. Vi kan ikke se noget. Alt det er skjult for os. Og det er jo lige netop det, at jeg siger, når det er så vild en verden, vi lever i, okay, hvad er det, han siger? Alt er så godt. Så har jeg tillid til det. Men den her by med alt det her, der skal gå til grunde, og folk de siger, ej, men det er da også forfærdeligt, som det er nu, og det er da også for... Nå, er det det? Det skal jo gå til grunde. Det har Martinus jo sagt. Hvis det ikke går til grunde, så kan vi ikke få noget, der er bedre. Vil vi ikke gerne have noget, der er bedre? Vi kan ikke blive ved og blive ved og blive ved og bygge ovenpå det gamle. Vi vil have en ny tid. Så det her røgslør, og så er der jo igen inkarnationen. Og vi har jo mange hernede til at gøre det godt med. Vi har jo rigtig mange. Og jeg kan også se, at der er lys. Og jeg kan også se, vi kan ikke se lyset endnu. Så jeg skal ikke forvente af mig selv, at jeg kan se lyset. Jeg kan bare slappe af og sige, nå, ser det sådan ud? Ser verden sådan ud? Min kollega på arbejde snakker også om, at hvor forfærdelige ting er, jeg ser ikke fjernsyn og ser ikke nyheder. Altså, når man nyhederne, der kommer jo noget til mig, ikke også? Og det er vel nok forfærdeligt og sådan noget. Alt er så godt. Vi skal bare stole på det. Og det er det her billede virkelig gør for mig. Det betyder så meget. Så ordet Ragnarok kom før jeg egentlig opdagede symbolet Ragnarok, for jeg som sagt ikke ville se på det. Men da jeg så skulle forberede det her foredrag, så tænkte jeg, ej, hvad skal jeg da fortælle om, og sådan noget. Og så inviterede jeg mig selv op på en kop kaffe og beregner, og så sagde jeg, skal holde foredrag, kan du give mig nogle gode råd? Og så jeg er klar til at skrive ned og sådan noget, og så siger Ejner, du skal efterlade dem med kærlighed og håb. Fint, jeg var klar til at notere noget mere.
Der kom ikke mere. Og han, igen som Jan gav mig den tillid, at jeg kan godt fortælle noget her, så gav Ejner mig jo den tillid. Det kan du godt selv finde ud af. Kærlighed og håb, og det har jeg virkelig tænkt meget over. Der er håb for os. Men det bliver, vi har mange inkarnationer, og det bliver rigtig dejligt. Det er da helt fantastisk, at forsynet har siddet og kigget på, men der er en lang tidslinje, der er 1. verdenskrig, 2. verdenskrig, og der er corona, 3. verdenskrig, eller hvad vi er i nu. Vi ved det faktisk ikke endnu. Der er bare en lysplet der, og der har vi fået lov at være. Ja. Og det er ikke spor hårdt, det skal vi ikke sige til os selv. Det er spændende. Så ordet Ragnarok her. Ja, jeg har været inde på det. Død og sygdom, røgslud og naturkatastrofer. Men hvad er det lige, vi står i nu her? Frygt for krig, frygt for død og frygt for økonomisk derude. Det er også det, siger Martinus, at det er det, vi står i her. Han har sagt det for nogle år siden, og det er da fuldstændig rigtigt. Så det er jo alt det her. Det er jo ikke bare krig. Det er jo ikke bare våben. Det er også med os selv, med os selv, med jer, med andre. Og den her 3. verdenskrig, er det med våben? Det er det måske. Eller er det med ord? Medierne, har de også et våben, de kan gøre brug af? Det vil jeg våge på at stå, at de har. Og derfor jeg fiflet mig, og det er det røgslør, der ligger der. Og hvordan kommer vi til at kigge igennem det røgslør? Det gør vi med vores indre. Ved at sige, jamen jeg kan ikke helt se klart. Så enten så kan jeg stå og blive bange, eller så kan jeg trække vejret og mærke ind i, hvad er det, der er rigtigt for mig? Vi har løgn og hemmeligheder, det er de her røgslør. Åh, jeg elsker de røgslør. I hvert fald forklaringen på det for. Og så er kulturområder, der går til grunde. Men hvorfor skal vi nogle gange helt derud? Helt derud, hvor man står og siger, hvad er det her for noget? Hvad er meningen med det? Og hvis det skal være på den måde, Gud, så tag mig nu. Jeg ved ikke, hvor mange, der har prøvet det. Jeg tror, rigtig mange har prøvet det. En eller flere gange. Jeg har prøvet det omkring juletid, for eksempel, hvor det var, at jeg så havde tilfældigvis tilmeldt mig et kursus ved Teosof B. Kim Pedersen. Og om jeg ikke oplever, at der er andre, der har det ligesom mig deroppe. Det er da helt fantastisk. Og så kommer vi hjem fra sådan en kursus, vi har lige snakket. Vi har lige rodet rundt i hele vores indre og alt det her. Og så tænker vi, nå ja, vi tager lige et år mere. Det er jo helt fantastisk. Men hvorfor skal vi helt derud? Hvor man føler sig rådvild, og det er hårdt. Og hvad er meningen? Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det? De andre kan finde ud af det. Hvorfor kan jeg ikke? Det er jo ligesom en pilgrimsvandring. Ingemar går vandringer også. Og hvad vil du sige til at gå lige ud hele tiden? Lige ud, lige ud, lige ud. Jeg ved i hvert fald, i Viborg Pilgrimscentrum, hvis vi skal gå på en asfaltvej, så siger vi, åh nej, Karen, vi vil gerne ind i skoven der. Det er meget hyggeligere, en lille skovsti. Ja, det er hyggeligere. Vi vil ned i dalen og se op. Nej, hvor ser det altså. Nej, og vi vil se ned, og vi vil op, og vi vil se, nej, der er en café helt derop, og vi går derop, og vi op og ned. Den forandring, der er noget, der er godt, der er noget, der er skidt, der er noget, der er hårdt, sjovt. Vi vil opleve det hele. Og når vi kommer helt derned, jamen, så kan vi komme længere ned. Men på et tidspunkt må vi ramme bunden,
og så forhåbentlig komme op. Jeg har en søn, som har det rigtig hårdt, så vi søger pension til ham. Så hårdt er det nogle gange at være unge mennesker. Og han har sagt, jamen hvorfor kan jeg ikke have det ligesom min kammerat? Han træffer altid de rigtige valg. Han har det. Han har en familie. Han har det kører bare så let for ham. Han har det bare så nemt ved at træffe beslutninger. Men måske er det sådan, siger jeg til ham, at vi alle sammen skal have så meget bøvl. Men nogen får det hele på en gang, og andre får det tidligere, og nogen får det senere, og nogen får det lidt dryppende henover. Jeg ved det ikke, men jeg er i hvert fald overbevist om, og jeg er faktisk glad for de gange, hvor jeg har stået der og sagt, nu er det slut. Og så vågne op næste morgen og så sige, åh, okay, hvad vil det bedste være? Det vil være at have det knuser i Jesus, ja. Så kom jeg alligevel ikke den her gang, og så begynder at grine. Fordi det er der, jeg kan begynde at komme op. Det er det, der virkelig har lært mig noget. Og jeg kan så godt lide, jeg vil gerne inspirere til at læse Anker Tage Bucks bog. Fordi han havde jo depression, og havde det også svært. Og han fortæller så godt om, hvordan man kan komme igennem det. Så jeg er overbevist om, at vi skal opleve de her ting. Jeg har også en anden historie, jeg gerne vil fortælle. Fordi jeg har gået til mange spirituelle foredrag, og der var så også en ung klaverjant kvinde, som fortæller ret humoristisk om, hvordan det er at kan se ting. Og vi griner, og vi har det så sjovt. Og så er der også en, der siger, jamen, det har været så let. Skal du ikke tro, siger hun så. Min far, han kunne ikke rigtig klare, hvis nu at onkel Børge, han kom med moster Lis, og så siger hun, men hvorfor kommer du med hende nu, fordi du stik der og kyssede på hende der den anden forleden dag? Fordi det kunne hun se. Så faren havde det så svært med det, at han lejede hendes krop ud til andre mænd. Og hun står deroppe, og vi kan jo se, at hun lever. Og så siger hun, det er jeg faktisk glad for, at jeg overlevede. For ellers så kunne jeg ikke hjælpe sådan en som dig. Og hun kigger ind ned på en bestemt kvinde, og der er bare totalt stillet. Så hun er bare ramt rigtigt. Og det er jo det, vi skal udvikle vores empati. Vi skal prøve alting. Hun fik nok lige lovlig. Det ved jeg da ikke, fordi vi har jo alle sammen fået vores at lære af. Det vigtigste er, at vi lærer af det, så vi ikke oplever det igen og igen og igen. Som vi har talt om, vi kan opleve krig, indtil vi siger, nu gider jeg ikke mere krig. Slut. Og så kan vi få et andet liv, næste inkarnation, hvor vi ikke har krig i os. Det er jo dejligt. Så vi skal opleve alting, for ellers så kan vi ikke forstå hinanden, og så bliver vi ikke et helt menneske. Så når jeg synes, at det er træls inde i mig, så kan jeg gudskelov med den her viden, jeg har ved Martinus, komme hurtigere op igen. Og det er dejligt. Og jeg kan forhåbentlig også hjælpe andre omkring mig. Fordi at når jeg har det godt, smitter det en lille smule af på andre. Jeg er opvokset med fadermor. Men på et tidspunkt, så ved jeg godt. Nej, men sådan har jeg i hvert fald haft det. Så var det jo bare fadermor, altså. Jamen, så måtte der nok være noget andet derude. Og det er også det, der har været min søgen i det. Hele tiden at søge efter noget andet. Men så kom jeg jo som sagt ned til sommerskole i Odense, og så hørte jeg også om fader vor der. Og så siger jeg, begyndte at læse om, hvad betyder det egentlig? Hvad er det egentlig, jeg har sagt ved fader vor? Det har jeg aldrig tænkt over. Jeg har bare sagt det. Nu mærker jeg. Når der er nogen, der siger, tror du på Gud, så siger jeg nej. Jeg tror ikke på Gud. Jeg ved. Og det er jo egentlig et rigtig stort skridt for mig, at jeg kan vide. Det kan jeg med mine følelser. Fordi at jeg har jo prøvet at adskille mig fra Gud. Jeg har jo ikke følt, at jeg var god nok. Jeg har måske oplevet noget grimt med som nonne, eller jeg ved ikke, hvad jeg har alt muligt. Jeg har været på nogle inkarnationsture. Men kigge tilbage. Men jeg er ikke lige kommet til det endnu. Men jeg har i hvert fald følt, at jeg ikke har været god nok.
Nu i en inkarnationsrejse, der oplevede jeg, at jeg kunne se mennesker, sølvtrådene, siger på lydfilen. Men det er ligesom om, at jeg trækker en masse mennesker efter mig, en masse sjæle. Men det er slet ikke hårdt, siger jeg så. Det, der er sådan nogle snore, og så, men der er kun en fra mig af. Og jeg har hørt den lydfil flere gange, fordi det er healende for mig selv. Men jeg har billedet inde i hovedet. Det er ikke noget, jeg blev fortalt. Det er noget, jeg så. Og jeg så, at jeg blev løftet op. Så jeg ved, at Gud er der. Jeg ved, at jeg er en del af Gud. Også når jeg går som pilgrim, så nogle gange med, nu bruger jeg to staver, fordi det er rigtig godt. Det giver god energi, og så aggressioner kan rigtig komme ned i jorden og blive forløst der. Og så siger jeg nogle gange, jeg er en del af Gud, Gud er en del af mig. Jeg er en del af Gud, og Gud er en del af mig. Her er hovedsymbolet. Gud er her, og jeg er der. Jeg er en del af Gud, og Gud er en del af mig. Og så er jeg nogle gange så, hvad er det, jeg siger? Og så begynder jeg at mærke det. Og det er helt fantastisk. Men som Martinus han siger, så er bønnen jo et skrig fra dyrenes angstskrig. Men det er også mit angstskrig. Hvorfor? Og det er der, når jeg kommer derud, at jeg føler mest, at han hører mig. Jeg har en sjov historie, fordi dengang, at den yngste skulle konfirmeres, så gik det ikke så godt, som det skulle. Fordi at der var ikke mad nok, og der blev ikke serveret for børnene, og vi var nede i kælderrum, og min svigerinde, hun var handicappet og kunne ikke komme op, og der var, og det var helt, og der blev ikke. Så vi tog hjem til os selv, og så sagde vi, der er vi godt nok ikke forberedt, og det kunne gæsterne godt se, at vi ikke havde forberedt, at de skulle komme hjem. Så der om morgenen, jeg vågner meget tidligt, og jeg cykler, og jeg er så sur, og jeg skælder ud på Gud, og jeg skælder ud. Og jeg sætter mig på, jeg cykler langt, og det er tidlig morgen, og jeg sidder på bagagebæret, og jeg sidder bare der og skælder mere ud, og der er en par svaner. Og så på et tidspunkt, så skal jeg til at cykle videre. Så er mit bagdæk flat, og jeg har jo bare cyklet hele morgen. Og så siger jeg, nej, så må man ikke engang skælde Gud, siger jeg så. Og så føler jeg bare sådan, er du ved at slappe af, lille skat? Og så kom jeg til at grine, ikke også? Altså, der har jo været noget, der har talt. Også det, jeg har lært ved Martinus. Tal direkte til Gud. Ikke tal til engle, for engle, det er hans ører. Og hvis jeg taler til jer, hvis jeg taler til dig, så taler jeg ikke til dit øre, jeg taler til dig. Så tal direkte til Gud. Og det er bare så meget en forskel, i stedet for at bruge engle og andre symboler, så tal direkte til Gud. Og så også det, at der er en videnskab ved bønnen. Ja, jeg er nok blevet mere spirituel, eller mere vidende omkring Gud, ved at gå den spirituelle verden også. Men hvor skal jeg hen, og hvad skal jeg her, og hvad er meningen egentlig med livet? Det var egentlig bare fordi det var sjovt. Nu har jeg en her, og den kan I ikke læse, men I kan læse den i den her. Ny verdensimpuls nummer 1 fra 2020. Gud, og den er bare virkelig god, synes jeg. Hvor har jeg brugt den meget? Martinus han siger det ved et rådsmøde den 5. august. 1975. Gud? Spørgsmålstegn. Det er rigtigt nok, det har været lang tid, hvor man slår ned på dem, der havde Gud med. Det kunne man næsten ikke være bekendt at nævne. Dengang jeg begyndte at skrive, så er jeg godt klar over, at det virkede naivt. For folk vil jo ikke høre tale om Gud. Men jeg føler, det skal stå. Og vi skal tilbage til Gud. De kan ikke komme uden om Gud. De kan kalde det noget andet, hvis de vil. Men jeg synes, Gud er bedst. For det er udtryk for al den intelligens og al den bevidsthed og al den viden, der eksisterer i universet. Og det må jo tilhøre bevidsthedslag. Det må tilhøre bevidsthed. Intelligens kan ikke stå frit ud i luften. En følelse kan heller ikke stå frit ud i luften. Det må jo være knyttet til noget. Men det er ikke knyttet til en enkelt person, der sidder ude i et rum, i verdensrummet. Det er knyttet til os alle sammen. Derigennem virker Gud. Det er den måde, fremtiden kommer til at se ud på.
Det er også den eneste måde, det kan blive videnskabeligt på. Det er de nødt til at erkende. Man kan ikke bortforklare intelligensen i verdensrummet. Man kan ikke bortforklare alt det, vi ser. Blomster, træer og dyr. Alt er kolossalt genialt udstyret. Tilfældigheder kan man ikke lave intelligensmæssige funktioner. Man er da nødt til at have en Gud. Men man kan lade være med at kalde det Gud. Men hvorfor skulle man ikke kalde det Gud? Altså, synes bare, det har bare. Hold det op. Så jeg øver mig i at elske og tilgive. Elske mig selv. Tilgive mig selv. Overgive mig til forsynet, til at alt er såre godt og have tillid. Og så bruger jeg bønnen. For noget jeg fik at vide dengang, at jeg forberedte mig til foredraget i Viborg Pilgrimscentrum, det var jo forsiden her, som jeg også kiggede på, hvor det er, at på bagsiden, der kaster vi onde tanker til hinanden, vi siger grimme ting. Ord er også våben, tanker er også våben. Så fik jeg at vide, du er nødt til at have kærlighed og tilgivelse. Gå ud og sig det. Kærlighed og tilgivelse. Ja. Jeg fik slet ikke brugt mine noter her. Ja, det var det. Thank you.